Hej, det er Mads igen her fra Cabola Teknik, vores videnscenter, vores produkthjørne. Og det vi skal i dag, det er, at vi skal unboxe den her flokpumpe DOS Vision. Den hænger også her, og det er den eneste pumpe, som egentlig reelt er lavet decideret til flokning. Det der er i æsken, som vi har lige her, det er manualer. Først så har vi en brugermanual på dansk, så har vi en installationsmanual på engelsk, og så har vi også en på tysk. Nede i æsken, når vi lige får alt det her papir væk, jamen så ligger der selve pumpen. Den kommer med et kabel, og det er med 2 ben, fordi der er ikke jord på. Den er dobbelt isoleret, så det gør det hele lidt nemmere. Udover det, så er der et sæt her med skruer og rovplugs. Altså hvis den skal i væggen, så er det dem her, man skal bruge. Plus der er kabeltyller til de små kabler, der skal ind i stikforbindelserne inde i selve pumpen. De er også gode at bruge, fordi at så går selve lederne, så går de ikke i stykker. Udover det, så er der nogle hætter, og de her hætter, dem skal man bruge, når man monterer pumpen på væggen, for at gøre den vandtæt. Det er også en vigtig del af det. Så faktisk, så var det, der var i selve kassen til pumpen. Men når man bestiller den her pumpe, så er der ikke nogen slange på. Og der er en slange, der passer til det hele, så der tager vi faktisk også lige fat i reservedelene, når vi er i gang. Se. Selve coveret her har vi også som en reservedel i huset. Vi har den her plastik cover dims, der sidder der. Den har vi også. Og selve rullen, rotoren som den hedder, og så slangen. Og slangen den er jo vigtig for, at det hele det kører rundt. Den ser sådan ud. Og med slangen der følger 2 små plastikdimser. Og det er fordi, at hernede i bunden der er et hul. Og hvis man vil holde den lukket, så det flyder ud rundt i pumpen, jamen, så bruger man jo så den lille prop. Og hvis man sætter en slange på, jeg kan lige prøve at vise det, så er det måske lidt nemmere lige at se, hvad det er, jeg mener. Så sætter vi den i der, og så kan man have en slange, der går retur ned til dagtanken. Det er meget nemt, fordi hvis der er et eller andet, der bliver utæt, jamen så løber det hele retur, og det løber ikke ud inde i selve syreskabet. Tak fordi I så med. Tak fordi I tog jer tid til at se unboxingen af den her pumpe. Og næste video, der kigger vi på, hvordan den installeres lige der op på væggen. Tak.